oprandt dagen, hvor lollikerne festede og formelt kunne sige goddag til det nye mediecenter i Nakskov. Jeg har lyst til at rose det samarbejde, Folk var mødt talstærkt op for at sige pænt goddag til Lollands nye mediecenter. Salen var fuld, så de der ikke kunne få plads for trak til de tilstødende gemakker. Jeg ved, at du ikke sagde ja til Men hvad gør det, når bare teknikken er klar, og det var den i Nakskov i dag? Vi kan bruge det her til, at vi kan få en fornuftig erhvervsudvikling, at vi fortsat kan være førende inden for IT-teknologien, inden for uddannelsen på området, og det glæder vi os til. Den gamle skibsværftadministration er nu blevet ramme på både Sydtech, forskellige medievirksomheder og ikke mindst multimedieuddannelsen kaldet IMA. Tanken er, at alle i huset effektivt kan bruge og lære af hinanden. Det er så meningen, at vi vil prøve at få det til at gå op i en højere enhed, skabe grundlag for fælles projekter, fælles samarbejde om nye projekter og få den der synergieffekt, der kan komme ud af det. I dagens anledning var pindemaderne kørt i stilling i stueetagen, hvor det halvoffentlige firma Sydtech sammen med iværksættere normalt residerer. Og få skridt længere oppe har den lidt yngre generation pakket flyttekasserne ud. Handelsgymnasiet har flyttet sin multimedieuddannelse ned i det nye mediecenter, og de studerende glæder sig både over de nye lokaler, og samtidig ser det frem til et frugtbart samarbejde med de øvrige medievirksomheder i huset. Ligesom vi kan lære noget af dem, så vil de også kunne lære noget af os, fordi vi lærer det nyeste. Og på den måde, der må man kunne akkompagnere hinanden. Og det er der bred enighed om. De kan tilføre os nogle nye indgangsvinkler til nye opgaver og nye projekter. Vi har ofte nogle opgaver fra kunder, som vi kan sige, vi har en måde at håndtere på og løse i firmaet internt, men som IMA-uddannelsen ligesom kan være med til at sætte nogle nye idéer til. Der er stadig ganske få lokaler til leje i det nye hus, men det gælder vist nok om at holde sig til.